Hej hej, og velkommen til den her video. Hej hej. Ja. I dag der skal vi en tur til Barcelona. Ja, nu står vi lige i Kastrup Lufthavn. Og vi skal snart med flyveren. Vi har efterladt alle børn hjemme. Alle? Alle fire er hjemme. Så det skal nok blive godt. Lille Vojns. Nu vil vi lige ud og se, om vi kan købe et eller andet herinde i tax-free. Det er nok lidt dyrt, men så er vi vel landet i Barcelona, som vores børn nok vil have sagt. I hvert fald Naja, hun ville have sagt, kan I mærke varmen? Fordi det plejer Trok og Finn jo at sige. Men hvor pokker er han henne? Hvor finder han? Hey, han bliver dog væk hele tiden. Der var du! Hej hej! Hej skat! Så er vi i Barcelona. Man skal, når man skal, så skal man jo lige... Ikke også, så er det man skal. Okay. Nå, lad os få vores kuffer, og så komme ud. Ja, det er jeg redder lige her. Lad os komme ud i varmen. Kan I mærke varmen? Det var det, jeg sagde! Ej, så varmt er det heller ikke. Ej, det er faktisk ikke så varmt lige herinde. Skat, kom så. Du fandt vores guldkuffert. Ja, det er en lortkuffert. Den det her. Er en guldkuffert, eller gul plastik. Eller noget. Det kan være, det bliver missionen her i Barcelona, at vi skal have fat i en ny kuffert. Gennem at se et fodboldstadion, det skal vi have. Men det er ingen af os, der går op i fodbold. Vildt meget. I ved ikke, om det er Real Madrid, eller hvem det er, der spiller derinde, men det finder vi ud af. Ej, jeg tror, vi er ventet, skat. Vi er da ventet. Hold da op. Prøv lige at se, hvor mange der er ventet. Nej, hej. Nå, det er nok ikke også. Det er også bare, fordi Trok og Finn, han er vant til at gå på den røde løber. Han er i hvert fald en rød streg. Det er faktisk pisse varmt her. Ja. De er fede, de må svige. Hvad sker der så, skat? Champagne. På en god ferie. Ja. Det er sammen en fin velkomst derpå, hva'? Der er jo 7 skat, du skal lade, som om du er helt vild med det. Damen kigger hen i receptionen. Jeg må ikke stå dansk. Nyd det. Træk. Lækkert. Find vores rum, Finn. Jamen, det er lige her. Det er koldt herinde, mand. Det lugter helt vildt af sæb. Der er virkelig gjort rent herinde. Skal der noget? Let's check the view. Vi har en palme, skat. Ja, vi har tre. Tre palmer. Se, det er jo sidde på tur. Vi håber, der er badekar. Vi håber, der er badekar. Der er badekar. Der er badekar. Vi elsker badekar. Og et bidé. Det er der garanteret mange, der ikke ved, hvad der skal bruges til. Nej, det skal man sætte ned, så skal jeg siger bare, det er ikke til fødderne. Nej, det er da fint, det her, skat. Morgen. Så er vi vågnet efter en... Vi havde lige en tur i går aftes i Barcelona, hvor vi er faret. Totalt vildt. Ja, det var fuldstændig vildt. Lidt det tog os lige en time at finde os lille hotel. Og vi gik bare i rundkreds hele tiden rundt om det skide hotel her. Det var lidt ærgerligt, vi ikke havde kamera med, for det havde faktisk været lidt sjovt. Vi er glade for, at vi fandt hjem. Ja. Efter at have spurgt 10 mennesker, hvor der var ingen derinde på vores hotel var. Jo, det kan da godt være, men de pegede i hvert fald en forkert retning hver gang. Nu er vi sov dejligt, og vi skal ud og finde et sted, vi kan få morgenmad. Så vi kan fare vild igen. Et, to. Selvfølgelig så tidligt op, for det er ikke et øje her. Ej, alle butikker er lukket, og vi var de første. Nå, Hanne. Det er derinde mine penge er. Ja. Har du ikke så bestilt den? Yes, altså jeg går ikke rundt med kontanter hernede. Det gør jeg bare ikke. Det er for mange lommetyve, og hvad ved jeg. Så måtte vi have fat i sådan en bil her, til at vi tager på penge. Yes. Nu er Hanne gået i banken. Hvis hun kunne åbne den dør der. Kom i gang. Bare åbn dig. Det er fandme op ad bakker for den der åbning. Jeg tror, man skal trykke på en knap. Glem det, Hanne. Vi er videre. Så fandt vi noget morgenmad, skat. 3 timer senere. Så fandt vi noget morgenmad. Er du glad? Nej, for det blev ikke æg, scrambleæg og det blev sådan en tør bolle. Det giver vi bare ikke lige længere. Nej, nu har vi faktisk gået rundt i lang tid for at finde noget morgenmad. Så det kan kraft, det må vi lige meget. Nu tager vi bare nu tager vi det her. Kop kaffe med alle mulige, som ikke kan få fingre ind i. Og det, det er varmt. Skål, skat. Okay, hvem kan ikke lige have sådan udsigt fra sin tagterrasse, hva'? Ej, det er ikke fantastisk. Og så i regnvejr. Det er sgu da en fantastisk tagterrasse, vi har fået os her. Det eneste problem, det er bare, at det regner. Det er vi sgu ikke lige regne med. Og derude er vandet ude. Et eller andet sted. Derude. Lige nu går vi på La Rambla. La Rambla er en meget kendt gade. Det siger i Barcelona. De. Alt muligt shopping. Shopping og boder og butikker og små bar. Og ja. Bare. Vi skal snart ned her i løbet. Det må være rimeligt. Bare. Nu er klokken 10:30. 12:10 til øl. 10:30, det er for tidligt. Er det? Ja. Så venter vi til 10:45. Vi har fundet en lille statue. Og Trok og Finn er ved at finde ud af, hvad er det for en statue? Ja, det ved jeg sgu da ikke en ski om. Hold da lige kig. Kom nu skat, jeg vil vide det. Den er ikke på kort, den er ikke ret vigtig. Okay, så den der, den er ikke vigtig. Chikolo. Yeah. Equestre. Ej skat, jeg vidste ikke, du... Det er sgu da den der. Jeg vidste ikke, du kunne spansk. Det er da ikke den der, når vi er der. Nå.
Nå, men vi fandt en statue, og den er meget høj og flot. Men flot er den da. Flot er den da. Ja, det er den. Og prøv lige at høre. Der er simpelthen parakitter i luften. Ja. Det er nå, som nogle fugle. Nu er de selvfølgelig væk. Kan I høre? Kan I høre dem? Masser af parakitter. Så vi skal hen og fange nogen. Men hvad er det der? Prøv at se, det er en svævebane derovre. Nå, det er en svævebane. Det vidste jeg faktisk godt, der var her i Brasilien. Det vil også høre. Og den ved jeg bare, den vil du helt vildt gerne op i. Nej, det er godt nok ikke. Jeg har tørt knap nok komme op i sådan en citybus der. Jeg har sådan set regnet med, at vi skulle se noget strand. Men det er ikke lige her så. Det er nok et andet sted. Nu går vi derovre her. Kom så, Hanna. Op på dyret med dig. Jo, kom nu. Hold op med dit pjat. Se, det er en løve. Kom så, Hanne. Kom så. Man kan, hvad man vil. Nej, kom nu op og sæt. Man sætter ikke sådan på et dyr. Her er så Arena de Barcelona. Camp Nou. Du har gået 10 km nu, men vi har ikke den i. Da jeg ligesom googlede det, der stod der, der var 3,4 km. Nu har vi gået 5 km eller sådan noget. Det er kort, vi har fået. Jeg tror, det er et gammelt kort, vi har gået noget standstår. For det er de ting, vi har godt lade at gå lidt. Men så får vi får virkelig set Barcelona. Ja, kom. Det er også... Vi går bare over for Røg. Det må vi gerne have. Nej, det må vi ikke. Ej. Okay. Vil du op i den der? Hvis du giver os til penge. Der står et eller andet fedt øre deroppe og siger, at der er nogle penge for at gå over den bro der. Den bro deroppe, Anna. Så kan han glemme det. Så kan han glemme det. Så er det rygter. Men du tør ikke gå deroppe alligevel. Nej, du gør ej. Der er glas i gulvet. Nu kommer ind nej, det gider vi ikke at have. No, thank you. Vi er ikke kommet til Barcelona for at gå med paraply. Lige nu står vi og diskuterer, om vi skal derop eller ikke derop. Jeg kan se, det er kun plus 65, der er gratis. Hører du under den kategori? Nej, ikke endnu. Og så er det børn, der er gratis. Den går vi heller ikke. Men det står, at det koster 1 euro. Det skulle da trods alt også 7,5 kroner. Og så er det handicappet, der er gratis. Ja, så skal jeg spille handicappet. Vi går hen og spørger, om det koster 1 euro. Du får sådan glas også. Ja, du skal gå for glas. Det er en øje. Det er en øje. Det er simpelthen bare at rigge folk fra pengene her. Tu. Ej, hvor vi kulturelle. Folk på fem, så. Ja. Fem. Ved du, hvad det sjove er? Du skal garantere... Ja, du skal garantere at give 40 øje og så ned. Der skal I se, at jeg tager en jobber, det kan jeg sige. Ja, det kunne godt nok være sjovt. Ej, hvorfor jeg med i ham deres... Nej, se, det er slot op. Her, det går godt nok op af her, da. Skat, hvad vil du sige, hvis vi sad fast? Det er jo ikke musik. Fuck, Gisho. Ej, stopper ikke, når han nu prøver mig ikke om længere. Det er ikke der musik. Nej, ikke. Se, det er flot. Prøv at se hele København, han er sagt. Barcelona. Det står der også ikke her, at jeg har penge. Hola. Det her, det er et glasgulv. Og der er rimelig langt ned. Vi overlevede. Du har hørt, at den vipper. Ej. Kan du mærke den vippe? Nej, gør den. Ja. Nu nærmer vi lige en kilometer mere rundt her for det. Ja. Ej, hvor en hyggelig restaurant her. Nu skal du kigge til højre, du skal ikke gå og kigge på restauranten. I hvert fald er det sikkert, så man ikke hopper ud over. Men kan man hoppe ud over? Ej, de er sgu da glat, de her. Dem der, de er så glat med mine sandaler. Nu skal vi kigge. Jeg kan ikke lade fra dig, du. Du kan ikke filme mig, så. Kig. Det er en palmepark og nogle andre træer. Park. Der er der en knallertpark. Jo, mangler ikke noget her i Barcelona. Ej, der er bare vildt mange restauranter her, det er godt nok hyggeligt. Okay, vi har så lige været ind og hente en paraply, for det er upsi. For det er, der regner. Det regner rigtig meget. Jeg synes, jeg kan mærke, at mine sko lige ved at være lidt våde. Det regner, mand. Jeg håber, det er godt været hjemme i Danmark, for det er satme ikke hernede lige nu, mand. Men vi stay strong, vi er på vej. Ja, vi er på vej til kanten over. Vi tager ikke en taxa. Nej. Vi vil gå, og vi vil opleve Barcelona. Ja, det gør vi også i regnvejr. Og så skruede de selvfølgelig lige prisen op på sådan en paraply her. Det er 5 euro, mand. 5 euro! Vi er nu gået i ly fra regnen. Vi er meget, meget tæt på vores mål. Men vi bliver nødt til at lige lave et pitstop. Det er et brød med en pølse. Det er så en spansk hotdog. Det er ikke godt. Jo. Olé, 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 olé. Welcome. Vi nåede målet. Ja. Fedt, mand. Det er det ende. Det er så Camp Nou. Det er så... Stadion. Det er nok det ende, de spiller. Det er nok det ende, der spilles og fodbold. Og alt det her, det er så det, de nok tjener penge på. Men ja, hvor er Messi henne? Hvor er ham der? Hvor er Messi? Vi vil se Messi. Ja, det han hedder, ham den lille dværg der. Han skal lade sat med lære ham. Messi på banen. Nu skal jeg lære ham, hvordan man spiller en bold. Vi ved faktisk ikke, hvad vi skal. Hvorfor står det, at kun koster 2,5 euro for en ticket? Og vi har givet 750 kroner. Ja. Måske fordi du har bestilt en guide. Det er garanteret Messi, der kommer og lige... Messi, der guider.
Nå, lad os se, hvad der sker. Vi står her. Vi skal finde vores guide. Og paraplyen er pakket sammen, for nu er der holdt op med at regne. Ja, men vi har lige snakket med Naja, og hun siger, at solen skinner hjemme i Danmark. Ja, og jeg har bare våde sko. Men fuck, nå, det. Lad os nu komme ind og se den der. Vi skal have fundet vores guide. Vi er stadigvæk ude og lede efter vores guide. Tror du, de kommer ind der, alle de der? Alle de store spillere, de kommer kørende her. Det er helt sikkert. Op ad den der lille røde blå løber der. Ja, det tror jeg. Og så står publikum her. Woo. Jeg ved efter en guide. Lad os lige finde vores guide. Camp Nou. Den eneste, jeg kender, det er Messi. Det er jo en lille en. Det er jo pinligt. Det er da pinligt, at hvis du kender Messi. Mange af fodboldspillere, de kunne nok gå lige forbi os uden i alt, hvem de var. Det er sådan en forhindringsbane, det her. Hvad betyder det der? Det er sådan en kørebane. Den må vi nok ikke gå ind. Vi må nok ikke gå derind. Bare prøv at tage chancen, så går den her vej, at sige, at vi her finder en anden mønster. Må vi godt gå her? Nej. Nej. Men der står jo noget med tur. Og museum der, tror du ikke vi skal... Nej, men vi skal jo på tur, guidetur. Nå, så går vi den her vej her. Det er da Louis, ham der. Hvem? Det står der da. Nå ja, det er da Louis, det er ham der bier i ører. Ej, er det det? Ja, det er ham der Louis. Ja, han bier i ører. Jeg tror faktisk den i vores familie, der går mest op i Barcelona, jeg tror det er Dennis. Ja. Er det ikke det? Jo. Han kan godt lide sådan nogle store klubber. Han er faktisk også god til fodbold. Jeg tror i hvert fald ikke, hvis Morten har været det. Jeg tror ikke, han er alt. Nej. Jeg tror, Dennis han vil have et Barcelona-håndklæde. Det er da fint. Og altså, her er det jo gratis at komme ind, faktisk. Ja, det er helt gratis. Hvorfor? Det er kun derinde, det koster. Men vi har givet 57 kroner for den der tur der. Det er derinde, det ser dyrt ud. Ja. Og står det spillernavne, så vi går lige ind og lære dem. Hvor er Michael Laudrup henne? Det er han. Hvad står der? Det er da et billetkontor. Der. Camp Nou. Hvor vi skal det ind? Så er vi udstyret med... Og vi er simpelthen på propper i øret her. Og armbånd. Vi fandt guiden. Ja, langt om det. Det er spændende at se, hvad der nu skal ske. Ja. Og hvad de siger, her. Jeg har lige snakket spansk i den her, så kan vi sgu lade være lige meget. Så jeg ved ikke med dig, jeg synes bare, han snakker mest spansk. Han snakker meget spansk, og har der ikke en ski af, men vi går bare med. Okay, så er vi så godt nok lige kommet ind i Barcelona, eller? God damn it, det er stort. Det er jo fantastisk. Vi er her! Og alt det der, de der lys dernede, det er græs, det får til at gro. Siger de i hvert fald. Han snakker spansk i mit øre, så man bliver lidt forvirret her. Ja. Men det er meget, meget stort. Er det her deres wellnessafdeling, skat, eller hvad sker der her? Wellness? Går de sammen i bad? Tror jeg. Og massagebrikse. Altså Messi er helt sikkert ligger der. Ja, vi har så lige fundet ud af, at det er ikke Messi, der har stillet det bad der. Det er alle andre. Vi må ikke komme ind og se deres omklædningsrum. Det er åbenbart. Det er hemmeligt. Ham, vores guide, han har kun været den i 25 gange i alle de tider. Han har været der i mange, mange år. Inde i det omklædningsrum, hvor... Men I har set et klip af et spa. Det kunne være hvilket som helst. Ja, okay. Er du klar til at gå ud på stadion? Hvor 100.000 mennesker vil hylde dig. Nu skal I bare høre. Vi har lige fået at vide, at vi får sådan et bånd. Så når vi træder ind på stadion, så lyder det fuldstændig som om, at det er os, de er helt vilde med. Det er også en kirke. Så kan du lige bede til, at kampen går godt. Jeg kan ikke høre noget. Ikke jeg heller ikke. Der er ikke nogen, der klapper. Ej, er det nogen. Det er ligesom at sidde i Mercedesen. Ja. Og så kan du se, at vi er ham med træner, han har noget sæde. Det er sådan en masse. Det er ham, det er den der, han knalder hovedet op i, når den går galt. Skat, sådan der ser vores græsplæne altså ikke ud. Ah, det er bare lige, for den skal lige klippes lidt, så skal du bare se, så er det ikke noget. Og lidt gøning, og så lige sådan en gul satan på. Vi skal have sådan en lampe på. Så skal du bare se løjet, og så kan de satme og komme hjem til os. Nå, please follow me, siger han i mit øre. Hallo, vi må hellere følge med ham. Her sælger de simpelthen græs. De sælger græs? Græs. What? Ja, okay. En lille kugle græs. Den kan du ikke. Den kan vi også tage hjem for os, er du. Og ingen op der. Jeg tror bare, vi beholder det, vi har i øjnene. Nu er vi i VIP-afdelingen. Ja. VIP-skat. Så fik vi afsluttet det der. Yes. Og Messi. Ham mødte jeg ikke. Vi mødte ham ikke. Det vi så var Messi. Det var trøje. Han var lidt tynd i. Men sådan er det. Okay. Jeg tror faktisk ikke, det her det er Messi, fordi den er rimelig stor. Det står også, der er Messi. Ja. Om det er forskellige størrelser. Det er det eneste, vi har set. Han har nok udrikket kaffe eller et eller andet, men han er ikke...
klubben ved, vi har set det her stadion. Vi har set stadion, og det er fint, og det kan vi fået sport nok på i dag. Ja, nu skal vi ud og have en øl. Det trænger vi virkelig til. Ny dag, nye eventyr venter forude. Det må vi se, om det gør. Skat, hvad har vi fundet? Vi har fundet en katedral. Vi har fundet en katedral. Det er simpelthen fantastisk. Prøv at se noget byggeri deroppe af, mand. Vi er ikke helt fundet ud af, vi er faktisk ikke ret gode til det her guideværelse. Vi er ikke helt fundet ud af, om det er... Vi må op og læse, om det er den, det han er bygget på i 100 år. Men jeg tror altså, den ser lidt færdig ud. Det er ham, der er Gaudi. Det er Gaudi. Jamen, Gaudi har han overalt jo. Gaudi, det er en eller anden stor mand i Barcelona. Det må være sådan en byggemand, Bob. Trokker Finn, han nyder lige synet af det flotte byggeri. Er det ikke imponerende? Det er blevet hammeret noget med hammer og mejsel her. Det kan jeg da lige love for. Det er virkelig fantastisk. Det kunne vi ikke have lavet meget bedre. Ikke i 2019 og 18 da. 18 nej, og 19. Der lavede de bare sådan et lille paphus. Okay, vi er lige blevet lidt klogere. Det her, det er faktisk her, hvor ærkebiskoppen har sit sæde. Aha. Det bliver tit forvekslet med noget andet, vi skal ud og se i dag. Gaudis værk, som ikke er blevet færdig. Det har taget 100 år. Han er ikke færdig. Det der familie. Ja, det er fra 1500-1600 år. Ja, det er bygget i 1500. Det fik jeg lige via en spansk kollega her. Jeg snakkede lige lidt spansk med ham. Det røg lige ind i din øresnegl. Ja, ja. Jeg sagde bare Sisi. Ja, men senere skal vi ud og kigge på, hvad ham der Gaudi så har lavet. Ja, det er meget, meget flot. Det der er det i hvert fald flot. Det skal I altså ned og se, når I, hvis I engang kommer til Barca. Nu begynder det at regne. Ej. Nå. Godt, vi kan byre paraplyer. Ja. Vi har lige lavet pitstop på en rigtig lækker tapas-restaurant. Det er godt. Er det godt? Jeg skal lige have en sangria. Tjek lige alt det mad her. Hvor er min kone henne? Hanne, hun kan ikke høre mig. Vi har sådan nogle propper i øret. Men hun ser helt den, ikke? Ja, vi går i hvert til sit, du. Nå ja, sådan det er nu ikke plads nok. Vi er blevet genforenet. Ja, vi er med på... Vi er på turbus. Nej, hvad her sådan noget? Jo, på turbus. Og vær på. Det er bare sådan en øresnegl i øret igen. Mine ører, der snakker de svensk. Jeg ved ikke helt, om jeg forstår. Ja, mine, der snakker de tysk. Ja. Så er vi landet. Han kom vi simpelthen til det der... Sagrada Familia. Den der ruin, der, som de har bygget på i 100 år. Ja. Han har bygget på den i 40 år, siger de. Ja. Men det er jo noget af en pæn ruin, må vi erkende. Han blev aldrig færdig. Tjek det. Ja, simpelthen... Var det ikke vildt? Meget, meget imponerende stykke håndværk, det der. Det må vi erkende. Helt vildt. Det var det værd. Det synes jeg virkelig. Ja, det må vi sige. Nu begynder det lidt, lokalen, hvor skal jeg også lige at komme lidt. Det skulle komme lokalen lidt senere i dag. Der blæste en vældig vind den dag ude fra west. Den er der vist også begyndt, kan vi mærke. Ja, så, der er faktisk masser af lokalen. Ja, det er det. Det skider vi rockere på. Vi skal ud og se Barcelona. Ja, ja. Vi er turister alligevel. Vi skal lige se det her lidt. Nej. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Jamen bare sige nej. Barcelona kan lave bygninger, vi kan lave børn. Ja, ja. Rigeligt. Det lyder altså lidt mærkeligt. Er det smukt? Nej, jeg har aldrig set, det var pænere. Nej, hold op. Triumf i Barcelona. Skat, er vi i junglen, eller hvad sker der? Ja, vi er ikke helt. Jeg synes, det virker ret jungleagtigt her. Det er da vist lige i Barcelona, der vil noget. Det er da godt nok udsigt ud over hele. Vi har fundet noget meget spændende. Hvad har vi fundet, skat? Et træ. Et træ. Men prøv lige at se, det træ, det ligner hud, det ligner knæ. Og så er det selvfølgelig lidt mærkeligt, at der er en svamp på det der knæ. Ja, hvor putter vi? Det skulle jo så have været vand i det der bassin der, men det er nok blevet tør for vandet. Hold op. Man skal spare på vandet. Ja, åbenbart. Sådan det jo. Det er også to tårne der. Hey. Ej, hvor fint. Ej, det var da det, vi var hen i går, Anna. Var det? Hvad lavede vi der? Det var da, vi tog med elevator op. Hold da. Vi kører lidt i ringen til dansk. Vi har bare kørt med bus hele dagen. Ja. Seriøst, har vi ikke kørt i 6 timer eller sådan noget? Jo, vi har kørt 6 timer. vi tog lige på ture, nemlig. Vi har virkelig fået set Barcelona. Ja. Så nu trænger vi til en pizza. Nu er det virkelig pizza og slap af til. Ja. Nu er vi landet i Vojens, og vi Nej, vi skulle ikke i Vojens. Nej, det er vi ikke. Nå, det var så ikke det, jeg ville sige. Vi er sådan en togbus på vej til Vojens. Nej, vi skal til... Jo, vi er på vej til Vojens. Vi er bare faktisk lige med toget fra Fredericia. Vi er i hvert fald landet i Danmark, og der er en masse mennesker her, så vi afslutter vloggen
Det gør vi senere. Senere. Det var en god tur til Barcelona, men da vi kom hjem, der var det eddermame også. Rodet. Vores børn har simpelthen rodet og griset. Ja, det kan jeg ikke forstå, hvordan de kan gøre, fordi der er så meget. Men så det... jeg tror ikke, de har manglet deres mor og far. Det tror jeg faktisk ikke. Så havde vi heller ikke manglet dem. Nej. Haha. Barcelona er en mega fed by. Men inden vi afslutter den her video, så vil vi sige, at vi har ofte fået stillet nogle spørgsmål. Alt muligt kan folk spørge om. Så vi overvejer lidt, om vi skulle prøve at lave en video, der hedder Mor og Fars Brevkasse. Ja! Yeah! Så kan Trucker Finn og jeg svare på alt mellem himmel og jord. Ja, ikke? Hvis vi kan. Hvis vi kan. Det kan være et spørgsmål... Ja, det kan bare være et spørgsmål. Om os. Det kan være et spørgsmål om jer selv. Hvis I ønsker at stille nogle spørgsmål, der skal være anonym, så kan I jo skrive dem ind på min Instagram. Så lover vi, at jeres navn ikke bliver nævnt. Men vi prøver. Lad os se, om der kommer nogle spørgsmål. Gør der ikke, så laver vi ikke den video. Nej, det giver lidt sig selv. Det giver lidt sig selv. Ja. Tak fordi I lige så med i den her i hvert fald. I må have det rigtig godt. Yes, det må I i hvert fald. Vi ses en anden gang. Husk at opføre ordentligt. Og især overfor jeres mor og far. Ja. Vi snakkes da bare ved. Hej hej. Jo.